Vi har fået begrebsparet diakron og synkron. Og lidt overordnet set, så er diakron og synkron, det er en tilgang, man kan have til et projekt, eller en tekst, eller et eller andet. Eller en begivenhed, eller et forløb, whatever. En diakron-tilgang er en tilgang, der behandler sin sag historisk, det vil sige, som den udvikler sig gennem tiden. Og en synkron-tilgang er en tilgang, der behandler sin sag i et eller flere af historiske snit, det vil sige med fokus på samtidige tilstande, eller tilstande, der er tidsuafhængige. Diakron, det betyder gennem tiden, og synkron betyder samtidig. Ja, og ved den diakron tilgang, så sætter man det, man arbejder med i en kronologisk historisk kontekst, hvor man kigger på tingene, sådan, når de udvikler sig sådan kronologisk, ja, det var det ord, jeg lige efter. Hvordan de udvikler sådan kronologisk og følger en kronologisk begivenhed. Det vil sige, at man afdækker en begivenhed sådan præcis som den foregik, og man starter med at kigge på årsag, og så kigger man på altså sådan selve begivenheden og hvad der skete bagefter, så man ligesom sådan arbejder med det i den rigtige rækkefølge. Og et eksempel kan være eksempel Tjernobyl-katastrofen, hvor man ser på, jamen hvad skete der, hvad ledte op til den her katastrofe, altså hvem var ansvarlig for, at den skete, hvad var baggrunden ligesom for det. Man kigger på selve katastrofen, ligesom hvad skete der den aften, og hvordan foregik det, og så videre, og så bagefter sådan, jamen hvad var konsekvenserne så af det, hvordan udviklede det sig, og hvordan fik man ryddet op efter det hele? Ja, og der er to måder at have en synkron tilgang til sagerne på. Emneorienteret, fokus på historisk periode, hvor den behandles tværfagligt. Sagsorienteret, udsnit af historien, sager, som kan sammenlignes med andre udsnit. Den synkrone tilgang betragter omvendt begivenhederne i et samtidigt eller af historisk perspektiv. Den synkrone tilgang giver mulighed for at tydeliggøre ligheder og forskellige forskelle på tværs af tid og rum. I en synkron undersøgelse forholder man sig til flere ting, som foregår på det samme tidspunkt i historien. Det kunne fx være flere forskellige ting, som foregik i romantikken, og som man holder op på hinanden. Eksempel i biologi kan man beskrive den historiske sammenhæng i forhold til Tjernobyl-katastrofen, samtidig med at man fokuserer på, hvordan kroppen bliver påvirket af den radioaktive stråling. Og så har vi en model, der ligesom viser sammenhængen mellem, eller ikke sammenhæng, men hvordan man både kan arbejde diakront og synkron med et forløb, et historisk forløb. Nu vi simpelthen ser på, at vi har det her samfundets magtforhold, hvordan kommer det til at se udtryk? Det kommer til udtryk f.eks. ved penselstraf og strafarbejde og indespærring. Hvis man så har en diakron tilgang til den her begivenhed eller det her forløb, så kigger man på samfundets magtforhold fra start til slut. Hvad har forårsaget det, som så forårsager det, som så forårsager det. Hvis man så vil se synkron på det, så tager man nogle små udsnit af det her historiske forløb. For eksempel penselstraf først, kigger meget nærgående på det, tager et nyt udsnit strafarbejde og et nyt udsnit indespærring, og kigger meget fokuseret på de tre udsnit, og så kan man sammenligne dem. Det behøver nødvendigt, man ikke overhovedet afhængig af den kronologiske del af, hvornår de her forskellige udsnit de har været, men man sammenligner dem og kigger mere på sagen eller på emnet, en penselstraf, strafarbejde og indespærring, og hvordan det så passer sammen. Og så har vi fundet en model, som lidt kan hjælpe på vej til, hvis man er i tvivl, om man arbejder diakron eller synkron. Og det må I godt have lov til at kigge på. Hej hej!